den der, det handler om, så skal jeg have. Ja, ja. Holy. Godt. Det er så her. Åh, for det er vandet om. Du skal have den. Hold this. Man kan se for de fingre. Kan man ikke godt fornemme? Jo, man kan da. Dygtige. Ja, det er jo godt.